Hvis I klikker ned til venstre, så kan I åbne og lukke chatten. Og inde på chatten, så kan I lige give jer selv et navn, så kan vi se, hvem det er. I kan også få blive anonym, hvis I vil, så bare kalde jer anonym eller sådan noget. Men inde på chatten, der ligger der et link, som I meget gerne må trykke på, og det er der, vi kommer til at køre lyden igennem. Det er simpelthen for at køre med højere lydkvalitet, end det, som der var muligt med Zoom. Så det er første gang, vi prøver det her den her nye streaming-platform, som kører på vores helt egen dedikerede server, så der er ikke nogen, der overhovedet kommer til at blande sig. Det er lidt svedigt. Det er så godt. Og så kommer vi så til at køre lyden i højere kvalitet også, end vi er vant til. Yes! Men ellers så kører vi bare samme princip med, at emner og spørgsmål og hvad der ellers måtte være på hjertet derudefra, det må I gerne stille inde på chatten. Hej Bertram. Velkommen til. Velkommen til. Det er totalt godt det her. Vi giver den lige lidt ekstra tid til, at folk lige kan komme på, fordi vi kører med, med et nyt system. Så kan I jo bare nyde musikken lidt imens og tænke over, hvad vi skal snakke om. Så tjekker jeg lige, om der er nogen, der har nogle spørgsmål rundt omkring på events og på mail osv. osv. Hvordan er lydkvaliteten af musikken derude? Den er fin. Der er ikke rigtig nogen skeps, så vidt jeg lige. Nej, det er nok en del af lyddesignet, at der er lidt... Han har breaks. Du skal ind i chatten der. Der er det øverste link, som Ras har delt. Det er listentube.audiomedia.com. Der skal man lige trykke på det link. Det er også dig, Bertram. Hvis du trykker på det øverste link, som Ras har delt i chatten, og velkommen til den nye, der lige er kommet på. Hvis du trykker ned i venstre hjørne, der er sådan en chat-funktion. Og der kan du lige give dig selv et navn, hvis du ikke vil være anonym. Det er selvfølgelig også okay. Hej Christian Kær, velkommen til. Du skal lige scrolle op øverst i chatten, Christian, til det der listentube.audiomovers.com og åbne det link og sige start streaming, så får du lyd direkte fra Rasmus' store. Yes, fedt mand. Vi prøver simpelthen bare at få... højnet kvaliteten af det hele. Så er det det. Blandt andet vil jeg starte med at streame med en lille smule ekstra musik, så vi er sikre på, at I alle sammen har hul igennem. Er det en unreleased Kata tune? Ja, det er det. Vi kører lige lidt personal selection. Nice. Ah, jeg tror faktisk, det her det er med en gammel... det er med en gammel vokal på, der ikke er mixet. Use it, I can't use it. Everything that you got, can't use it. Wanna come down, be the best sound around, you gotta get up and stage and prove it. Use it, I can't use it. Everything that you got, can't use it. Okay. Be the big man and take all you can, cause I know you're gonna lose it. Sean? Ah, yeah. Ah, på den måde. Der er spørgsmål fra Bertram. De to synths, der er Kraftværks nummer, Computer Love. Det er rigtigt, ja. Den var også op fra sidst. Ja, jeg kunne bare ikke huske, eller hvad hedder det, jeg tror bare ikke, vi fik et navn på nummeret. Eller jeg så i hvert fald ikke et navn på nummeret, så jeg har ikke lige kunnet læse op på det. Eller sådan, se hvad nummeret er, og lige høre det. Men det kan vi prøve at kigge på. Eventuelt kan vi, ja, altså i forhold til hvad der giver bedst mening, så kunne vi også godt lave, ligesom vi gjorde med James Blake. Jeg prøver at lave en sådan et remake af den. Yes.
Helt sikkert. Vi kan lige se, om det er noget, der kræver noget ekstra forberedelse. Jeg har lige stoppet musikken en gang. Nogle gange skal man lige sidde og nørkle lidt med det, for at finde ud af, hvordan der var ledes. Men helt klart. Velkommen til den nye. Altså det, hvis du trykker ned i venstre hjørne på chatfunktionen, så kan du give dig selv et navn, så kan vi se, hvem der lige er med. Og hvis du så scroller helt op øverst i chatten og trykker på det link, det der listento.audiomovers link, så kan du høre lyden direkte på Rasmus' door. Og den er pause lige nu, men vi starter den bare igen. I can't use it. Everything that you got, can't use it. Be the big man and take all you can, cause I know for a fact you're gonna lose it. Ja. Men vi kigger på det der som et fedt fed idé. Sådan. Okay. Sådan der. Er der nogen, der ikke har hul igennem selv musikken derude nu? Alright, fedt. Jamen, skal vi ikke bare så småt gå i gang? Jo, lad os gøre det. Sådan, så stopper jeg musikken. Okay. Jamen, velkommen til. Fedt, I kunne være med, og fedt, at I er med, sådan, selvom vi lige ændrer formatet eller ændrer platformen. Men vi kunne rigtig godt tænke os lige at prøve det her af. Vi har et enkelt spørgsmål hængende fra sidste gang, som Bertram også har taget op, det her med sensene i kraftværksnummer. Så har jeg noget forberedt til, hvordan man kan bygge en step sequencer ud af MIDI clips, og lidt om follow actions og forskellige måder at bruge dem, både sådan i produktion, men også sådan i live øjemed. Og så har vi også bare frie tøjler til at se på, hvad I har lyst til at se på. Velkommen til Martin. Fedt, du kunne være med. Så mens folk lige fyrer nogle spørgsmål af i chatten, skulle vi måske bare spørge sådan, hvordan går det med dig, Rasmus? Hvad laver du sådan af musik for tiden? Det går sgu meget godt her. Jeg er i gang med at lave og mixe de næste to singler, som skal ud af sådan meditations- og mindfulness-musik, som kommer ud på et album, jeg vil udgive med Sony, sammen med en sangerinde, der hedder Sifa. Og vi kommer til at have en mix-session i morgen, faktisk, hvor hun sidder i sit studie, og jeg sidder i mit studie. Og der kommer vi til at bruge det her Audio Movers Listen To, som er det, der gør, at vi kan høre hinandens, at vi kan høre hinanden, eller at I kan høre den lyd, der kommer ud af døren herfra i høj kvalitet. Og den vil jeg egentlig gerne lige sende et skud ud for, fordi de giver mulighed for, at man kan få en gratis en uges prøveversion, som man vist nok kan gå ind og forny, det ved jeg ikke. Jeg har købt et licens til dem, så er ikke sponsoreret eller noget, men kunne ligesom godt se, at der var mulighed for at kunne bruge det her herinde. Og de har en hjemmeside, der hedder Audio Movers, som ligger herinde. Der kan man hente deres plugin, og så kan man få en uges gratis brug. Og det fungerer på multiplatform herinde. Så den måde, vi har gjort det på her, det er, at skal lige se, hvem er M, der er kommet på? Martin. Det er Martin. Ja, okay, skide godt. Og der er lyd slået fra kanon. Så det, jeg har gjort herinde, det er, at jeg har loadet deres plugin her på min masterkanal, og den ligger her, og der logger man så ind med sin bruger, og hernede kan I se, hvornår ens license løber ud. Og jeg ved faktisk ikke, om man kan extende det med den gratis prøveversion, der er. Men jeg har købt et års licens til det herinde. Og der kan man så vælge at streame ud. Og det link, som I har fået, som gør, at I kan høre musikken i browseren, det er det, jeg får, når jeg trykker copy link herinde.
Og der kan man vælge kvaliteten, som man vil streame i, og man kan faktisk streame i det, der hedder PCM, Pulse Code Modulation i 16 bit, som svarer til CD-kvalitet. I modsætning til den her lavere, jeg ved ikke, om man kan sige, den er fire gange så lav, altså i gåsøjen, men en komprimeret kvalitet af lyden, som er den her 320 kilobit AAC. Og det er meget sejt, fordi Gudjon bruger det samme plugin, og så sender han faktisk fra sin DAW ind i min DAW. Kan du prøve at spille noget musik hos dig, Gudjon? Ja, lad mig lige, hvad hedder det? Så Gudjon, han har loadet det samme plugin, som jeg har liggende her på min master, og så har han givet det en anden, et andet session name herinde, der så hedder Rumkraft Guest, eller så skulle den nok mere korrekt have hedder Rumkraft Co-host. Ja. Men, og den sender sig ind i en, der hedder Receiver her, som gør... Ja, prøv en gang at spille noget. Så kan I se det Gudjons lyd, der kommer ind her nu. Og den kommer ind på kanalen, og bliver så sendt hen på masteren, og bliver så sendt ud af den her audio movers, der er her. Og det er det, som I så får inde i browseren. Her, så I får faktisk både Gudjons lyd og min lyd her. Så hvis I, hvis I bliver gæster herinde en dag, eller skal dele noget på, på en af vores, en af vores webinarer, så vil vi også skulle have til at hente det her audio movers plugin. Og hvis man ikke er så mange, der er tunet med herinde, så kan I godt sende i CD-kvalitet i 16-bit. Og så er der faktisk også mulighed for, at man kan optage hinandens ting. Så lidt a la pedal, som blev nævnt tidligere. Det her med, at man kan dele lyd i browseren. Så gør den her det bare over en slags sådan form for internet-radiostation. Ja. I forhold til dem, der var med der og godt kunne tænke sig at prøve det, så har vi fået en kode, der giver en måneds gratis brug af pedalet, hvis man er på Mac og har lyst til at prøve det af. Og hvad hedder det? Så hvis der er nogle Mac-brugere, der godt kunne tænke sig at prøve det her pedal-plugin, hvor man ligesom kan jamme i real-time og trække, altså indspille til pedalen, og så trække direkte derfra ind i sin DAW, så smider jeg lige et link til koden der i chatten. Fedt. Ja. Hvad hedder det? Jeg skal lige prøve at høre, fordi lige nu så hører jeg jo echo. Hvad hedder det? Kan du lige tjekke routingen, sådan så at jeg ikke hører mit eget output? Eller vent lidt, hvordan... Ja, så skal du bare gå ind og slå fra inde på klienten. Det kan jeg lige. Det er også det er lige os, der skal der skal finde ud af det. Du kan gå ind og sige mute ind på audio movers klienten. Selvfølgelig. Yes. Ja. Yes. Cool. Ja. Og sådan der. Så skulle I gerne kunne høre det her. Er det i fin kvalitet, Tjær? Men fedt med singlen der, eller singlerne, der skal mixes færdig. Og fedt, at der ligesom findes teknologien til at lave det her arbejde og connecte og blive ved med at arbejde sammen, selvom man holder den der fysiske distance. Ja. Så er der en fedt nok. Ja, så tanken med det her, det er ligesom, at jeg sidder med hele min session åben, og så kan hun kigge med på min session og se, hvad det er, jeg gør. Og så kan hun høre det samtidig i høj kvalitet, og så ligesom være et par ekstra sæt ører, ligesom hvis at nu er hun eller Gudjon eller en af jer sad med i studiet og kiggede over skulderen under en mix session, og ligesom være, hey, det der det er fedt, eller det der det kunne godt være på en anden måde, så håber jeg, at vi kan få altså ligesom emuleret at sidde i studiet sammen på den måde. Og så kan vi snakke sammen over Zoom eller Skype, eller det, som vi bruger her, der hedder Jitsi. Okay, Martin spørger, hvad med latency? Er det ikke et problem?
Jo, men latencyen er faktisk ret lav her. Det er ret vildt. Der er ikke særlig meget latency på videoen, vi kører herinde. Og man kan faktisk, når man ikke er så mange forbundet på det her audio movers, så kan man sætte latencyen helt ned til 0,1 sekund. Og jeg sad og tjekkede, hvordan det passede med latencyen på videostreamen i går i PCM 16-bit, og det synkede nærmest lige op, hvilket var ret imponerende. Det er vildt. Det var i hvert fald, altså det var godt nok til at kunne, til at man ligesom kan sige, okay, jamen, det er den her EQ, der bliver pillet ved, det er den her parameter, som bliver ændret på. Og så igen tror jeg også, at det er noget med at skulle øve sig i og samarbejde på den her måde, så at man forsøger, det skal jeg også minde mig selv om, jeg forsøger at gå lidt langsomt frem og sørge for ikke at tingene ikke sker for hurtigt. Ja. Hvad hedder det? Til dem der er kommet lidt senere, så fyrer spørgsmål af i chatten, så hvad hedder det, så kan vi se se på hvad der er stemning for, at vi snakker om. Ellers kan jeg godt præsentere den ting, jeg havde. Eller vi kan prøve at høre Kraftværks nummer der, og prøve at genskabe dissens. Og tale lidt om, hvordan man lytter sens af, altså hvad er det, man lytter efter. Sådan så at vi ikke bare laver en tutorial på sådan her, laver du en Kraftværksens. Men at vi ligesom laver en tutorial på, hvordan kan du høre noget, og hvilke parametre skal man lytte efter, for at opnå en bestemt lyd. Ja. Det tror jeg helt klart er en, altså det er et super sådan vigtigt skill at kunne. Men faktisk, lad os for sjov lave det her til en øvelse, som følger op på det Gudjon han snakkede om sidst, det her med aktiv lytning. Vi kan dele videoen her, så vi ser videoen samtidig, alle sammen. Og så kan vi ikke snakke sammen, hvilket er fint. Men så ser vi lige Kraftværk. Vi ser lige, okay, ikke helt Kraftværk videoen, det var 7 minutter. Men lad os tage halvdelen af Kraftværk videoen. Og så er det simpelthen frem med pen og papir og tage noter eller skrive ned i din notesbog på computeren, hvilke kvaliteter som du hører i nummeret. Og Gudjon, vil du ikke lige prøve at komme med nogle eksempler på kvaliteter, man kunne altså, sige? Altså, hvis opgaven lige nu, eller øvelsen lige nu, er at lytte sens af, så hvad hedder det, skulle vi lige tage en bare sådan helt grundlæggende, altså sådan, hvordan lyder en saw, hvordan lyder en square, hvordan lyder... Ja. Og hvordan lyder filtermodulation eller filterenvelopes og sådan noget. Yes, helt klart. Så hvis jeg lige får lov at dele min skærm her. Der. Sådan der. Så skulle I gerne kunne se min skærm. Yes. Og hvis jeg lige laver et nyt spor her. En operator. Hvis vi bare snakker ren sådan, subtraktiv syntese. Det er subtraktivt, det betyder ligesom, at man skærer noget fra, eller trækker noget fra. Så vi starter med en lydbølge, der har nogle overtoner, og så bruger vi ligesom filtret til at fjerne de overtoner. Det her skulle I gerne kunne høre. Og ligesom vi snakkede om sidst, så er det her den sinustone, og den har ikke rigtig nogen overtoner. Så I kan se, når jeg spiller en tone, så er det kun den tone, der bliver spillet. Så er der en saw wave, som ligesom er sådan, går hele vejen ned, eller fra 1 lige nært ned til 0, og så direkte op til 1. Og hvad hedder det, den lyder en del skarpere, jeg skruer lige lidt ned, bare for en sikkerheds skyld. Og der kan I se, selvom det er den samme tone, jeg spiller, selvom det er den samme tone, jeg spiller, så er der så mange flere overtoner i den her.
Og hvad hedder det? Det er fordi, den indeholder alle overtoner i, sådan, i den harmoniske serie. Og det er ligesom sådan en talrække af, hvad hedder det, af overtoner, der ligesom ligger naturligt og lyder godt. Så har vi den, der hedder en square. Den er firkantet, så den går direkte fra 1, direkte ned til 0, direkte op til 1. Det er selvfølgelig i teorien, at den gør det. Og den har hver anden overtone, så den har alle ulige overtoner. Så den har 1, som er altså den første overtone, eller ikke overtone, men grundtonen. Og så har den tredje overtone, så den springer nummer 2 over. Og så har den femte, og hvad hedder det, femte og syvende og niende og elfte og trettende og så videre og så videre. Yes. Det. Sådan, ej, jeg er med igen. Ja, jamen, det er pissefarligt, det der trappeopgang og folk udenfor. Eller ikke over det. Jeg er glad for, at hun passer på os. Nå, den lyder sådan her. Så hvis vi prøver at... Jeg laver en kopi af min operator, så kalder jeg den her for en saw, og den her for en square. Så laver jeg også lige en trappeopgang. Ja, der hedder sign. Og en, jeg er glad for, at hun passer på os. Noise. Nå, den lyder sådan. Så Saturn, den har alle overtoner. Lyder sådan der. Squaren, den har hver anden overtone. Og lyder sådan her. Så vi kan lige prøve. Det, som jeg plejer sådan ligesom at lytte efter, det er, at jeg synes, square waven, den lyder lidt mere sådan hul, og lidt mere sådan nasal. Hvad hedder det? Du hører, der er ligesom der er noget, der, det er som om, der er noget, der mangler i den lyd, hvor at saven, den er meget sådan, meget sådan meget skarp, altså meget sådan satureret, meget fyldt. Så hvis man skal sammenligne det med for eksempel nogle blæserinstrumenter, så synes jeg, at saven, den lyder mere som sådan messingblæsere, altså trompeter eller tubaer, mens at squaren, den lyder mere som sådan træblæsere. Forestil jer sådan en obo eller clarinet. Jeg ved ikke, om der er hold i det, men det er i hvert fald sådan, som jeg skelner med den, når jeg skal lytte ting af. Så har vi sine waven, som... den skal lige sættes til, at der er en sine wave. Det er den, der ikke har nogen overtoner. Den har kun grundtonen, og den lyder meget sådan rund og blød. Så har vi det, der hedder noise. Eller støj. Og støj kan jo betyde rigtig mange forskellige ting i musik og i hverdagen. Fordi i hverdagen så er støj så bag noget, vi ikke vil have. Altså det kan være, at det kan være vores hund, der støjer. Men i musik, der er det tit, at støj ligesom er en ønsket ting. Og den type støj, vi ser på her, det er det, der hedder hvid støj. Og det er, I kan se, hvordan den ser ud her i spektrogrammet. Og sådan her. Den er lige høj nok. Men det, som man kan lægge mærke til, det er, at den har alle frekvenserne lige repræsenteret, så der er ligesom skruet lige langt op for samtlige frekvenser. Mere eller mindre. Altså, så vi har sådan en helt flad kurve. Og fordi at der ikke er sådan sammenhæng mellem overtonerne, altså det er ikke, der er fuldstændig fyldt ud, hvor at hvis vi sammenligner den med saven her, der kan I se, at der er nogle pæne sådan mellemrum mellem overtonerne, og det gør ligesom, at vi får en hørbar pitch, og
og hvor høje de her overtoner er, og hvordan de er distribueret, det siger noget om klangen på lyden. Så jeg kan høre, fordi at alle toner er lige høje, så kan vi ikke høre nogen sådan, pitch i hvid støj. Godt. Så er der den næste sådan, vigtige del, og det er filteret. Så hvis vi nu prøver at lege med en saw wave, altså så det her, det er i hvert fald det mit første trin, når jeg prøver at lytte en synth af, det er, hvad lyder det mest som? Er vi over i noget sav? Er vi over i noget square? Er vi over i noget sine? Eller er vi over i noget noise? Og hvad hedder det? Man tænker måske ikke, det er særlig mange synthesizer, der er noise, men noise plejer at være et rigtig, rigtig vigtigt parameter. Altså man kan mixe det ind som en del af lyden, så vi kan ligesom godt have noget, der er en blanding af en saw og en square. Og hvad hedder det? Og så får vi en ny ligesom, form og en ny klang. Så noise plejer altså at være noget, der bliver, man kan mixe ind i sit signal. Hvad hedder det? Så ja, step nummer et, kig på, prøv at finde ud af, hvad er sådan grundbølgeformen. Step nummer to for mig plejer at være det, der hedder en ADSR envelope. Og når vi kigger på det her, og sådan der, så kan I se, vi har her attack, decay, sustain og release. Attack, decay og release, det er tidsparametre, og sustain, det er et niveauparameter. Og den måde, det fungerer på, det fortæller os noget om, hvor meget bliver der skruet op for de her lyde. Så hvis vi nu laver en kopi af vores saw her, og skruer helt ned på sustain, så den har 600 millisekunders decay, og så prøver jeg at høre forskellen på de her to lyde, de her to saw waves, som spiller den samme tone. Vi kan altså høre, at den her saw wave, den dør meget, meget hurtigere. Og det, som tallene betyder, det er, hvor lang tid tager det for den, fra at du trykker din tangent ned, eller knappen på din controller, eller din midi-node i et midi-klip. Hvor lang tid går det fra, at du går fra 0 volumen til maksimal volumen. Så hvis vi sætter den til 300 millisekunder, så vil der gå 300 millisekunder, før at den når sit makspunkt. Det næste parameter, det er decay. Det handler om, hvor lang tid går der, fra at vi er nået makspunktet, til vi når vores sustain-værdi. Så hvis vi sætter decay op lige nu, før var den på 600, og så går der ligesom 300 millisekunder, og så går der 600 millisekunder, fra at den er nået toppen, til at den dør helt ud. Hvis vi sætter den op til for eksempel sige 3 sekunder, så er der en langt sådan blødere kurve. Det tager den længere tid at forsvinde. Så har vi så sustain-værdien, som er, skatten. Altså lige nu så er den på minus uendelig. Så det der sker nu, det er, at den spiller, det tager den 300 millisekunder at nå op til toppen, og så tager det den 3 sekunder at nå fra toppen helt ned til minus uendelig, så den helt forsvinder. Men vi kunne også sige, at denne her, den hedder minus 12 for eksempel. Så ville det her punkt være 12 decibel højere end det her punkt, og det ville tage den 3 sekunder at nå herfra og hertil. Det kan vi lige prøve at høre her. Og der kan man se, at der er et lille sådan skub lige i starten af lyden. Det er tit sådan messingblæserlyde, altså sådan trompeter, altså hvor at der lige skal noget luft til i starten. Altså når man spiller på en bestemt måde, hvor du ligesom har et burst i starten. Jeg kan lige prøve at se her. Chassando. Jeg kan ikke lige stave til tænk på italiensk.
Og det beklager jeg. Men den her ADSR envelope, den betyder rigtig meget for, hvordan lyden er formet over tid. Og her der styrer den ligesom, her der er det her bare en lille hjælper, der sidder og skruer op og ned for lyden. Og du kan give den hjælper nogle forskellige instruktioner, så hvad hedder det, og på den måde kan du forme lyden. Så her der kigger vi på, sådan, hvor høj er lyden på forskellige tidspunkter. Det sidste parameter, det er release, og det er egentlig det modsatte af attack, fordi hvor et attack sagde, at det er så lang tid, som det tager dig at nå fra bunden til, at du når op til øverst, når du trykker din tangent ned, hvad hedder det, så er release den tid, det tager at nå fra din sustain-værdi til 0 igen, når du slipper. Og hvad hedder det, hvis vi nu prøver at skrue helt ned, sådan der, og så giver den en lang release, og nu prøver jeg bare at spille en meget kort tone. Så kan I høre, at nu tager det den lang tid at dø ud. Jo, Bertram spørger, om sustain ikke også er en pedal på et klaver. Jo, det betyder det samme. Det er lidt en anden ting, der sker i klaveret, hvor at man kan godt sammenligne dem. Altså den sustain betyder egentlig bare sådan, hvor lang tid tager det for noget at dø ud. Så når du trykker den pedal ned på klaveret og trykker en tangent ned, så vil det tage meget længere tid for den tone at dø. Så vi kan arbejde med kort release eller med lang release. Og så kan vi arbejde med kort attack, hvor vi får lidt punch, eller vi kan arbejde med en længere attack, hvor vi lige fjerner punchet. Eller vi kan arbejde med et meget langt attack, hvor det bliver sådan helt flydende, og man ikke rigtig ved præcis, hvor tonen starter. Så det næste, altså så for lige at opsummere, og hvis der er noget, der går for hurtigt, eller hvad hedder det, noget jeg skipper, så sig til i chatten, og fedt med input, Bertram. Det som vi kan, det næste jeg gør i min proces, efter at have fundet ud af, hvilken node, eller hvilken, hvad skal man sige, jo, først finder jeg ud af, hvilke toner bliver der spillet. Så prøver jeg at kigge på, hvad, altså er det en saw, er det en square, er det en sine? Altså hvilken lydbølge er det, vi arbejder med? Og så kigger jeg på, hvordan er den her lyd formet sådan i tid. Det næste, der kommer, det er filteret, og det er den sidste ting, som vi lige kigger på nu. Før vi går i gang med, kraftværksnummer. Og filteret, det fjerner nogle frekvenser, altså det filtrerer nogle frekvenser. Hvis vi lige loader et autofilter her, så kan vi lige se, hvad der sker sådan i real time. Hvis vi har den her tændt, så kan vi også se. Godt, så her der har vi det der hedder et low-pass filter. Lukker lige den der. Det der hedder et low-pass filter, og det betyder simpelthen, at det er de lave frekvenser, der får lov at passere. Og det er simpelthen frekvenser, der er under den frekvens, som vi sætter til at være filterfrekvensen. Så hvis vi sætter den til at være 1000 Hz eller 1 kHz, så vil den fjerne alle de frekvenser, der er under 1000 Hz. Så nu prøver vi lige at spille. Som vi måske kan se her, det her, det er 1 kHz, men der sker alligevel noget heroppe. Så er det fordi, at det her filter, det ikke virker, eller hvad er det, der sker? Og det har noget at gøre med, hvor skarpt filteret er. EQ8 her har nogen, der hedder 48 decibel per oktav. Det er nærmest sådan en lige linje ned. Der kan man
Hvis vi sætter den her til 300 Hz, og vi sætter det andet autofilter her til 300 Hz, vi kan høre, nu lyder det bare som en sine wave, fordi at vi kun kan høre grundtonen, og ikke nogen af de overtoner, der er i den her lyd. Så hvis vi prøver at slukke for EQ8'en her, eller vi prøver at slukke for det her bånd, så kan I se her, den her, der er alligevel der er mere overtone med, selvom det er den samme filterfrekvens, så er det simpelthen, hvor stejlt er vores filter. Hvad hedder det? Men filteret, det kommer vi til at bruge til at modulere vores klang. Fordi der er det måske ikke så nice, hvad hedder det, vores ører ville helt klart blive rigtig, rigtig trætte, hvis vi bare spillede det her i lang tid. Det er lidt af det, vi har snakket om tidligere. Rasmus er kommet ind på det med, at vi vil gerne, hvad hedder det, altså vi har det ikke så godt, hvis tingene er 100% identiske hver gang, når vi hører musik i hvert fald. Altså vi vil gerne have, at der sker noget forandring. Og hvad hedder det, så vi kan prøve at gøre lyden lidt mere dynamisk med vores, altså vi kan gøre lydniveauet mere dynamisk ved at bruge vores ADSR envelope til at styre lydniveauet. Og så kan vi prøve at filtrere nogle af de øverste frekvenser fra. Så man kan prøve at se det lidt ligesom, da vi kiggede på James Blake i sidste uge, eller i onsdags. Der var det jo rigtig meget det her med at filtrere, og så distorte, og så filtrere, og distorte. Altså så vi, hvor vi tilføjede nogle overtoner, og så fjernede vi dem igen, og så tilføjede vi nogle overtoner, og så fjernede vi nogle af de overtoner, vi ikke ville have. Så er det lidt på samme måde her, at vi kan tilføje overtoner ved at vælge vores waveform, og så kan vi fjerne dem med filteret. Der er lige en, der er ny med på streamen. Det er mega nice. Hvis du trykker ned i chatvinduet, hvis du lige slukker din mikrofon, og så trykker ned i chatvinduet, så kan du give dig selv et navn. Og så hvis du scroller helt op i toppen af chatten, så er der et link til at høre det, vi har i det der kommer fra min DAW. Og skal lige se om sådan der. Godt. Lige nu så er det jo et statisk filter. Ligesom før, hvor at vi i starten havde, at lydstyrken var konstant hele vejen igennem, så brugte vi en ADSR envelope til at styre, hvordan lydknappen ligesom skulle skrues op og ned, når vi ligesom trykker på vores tangenter. Og vi kan også bruge en ADSR envelope. Den virker på samme måde, men så kan vi bruge den til at styre filterknappen. Og hvad hedder det? Hvis jeg prøver nu bare at spille noget her. Så kan jeg prøve at lave noget bevægelse der. Men det kunne også være meget nice, hvis jeg gerne vil spille noget med begge hænder, så kunne det være meget nice at have, altså det ville jeg ikke kunne, hvis jeg skulle sidde og styre filterfrekvensen manuelt. Så igen, hvis vi går ind på filteret her og siger envelope, den her værdi, den siger, okay, hvis jeg skruer den op til 100%, så er der 100% af den her envelope på filteret. Og det der så sker nu, hvis jeg prøver at spille noget, det er, at dens nulpunkt, det er filterfrekvensen, altså 608 Hz. Det er ligesom der, den starter. Dens peak, eller ligesom, ja, peaket, det er på 100%, så den åbner, hvad hedder det, så den åbner ligesom filteret helt op, altså så den går helt op til 18.500 Hz. I starten af lyden, og det tager den 0 millisekunder at nå derhen. Når den så er nået det tid, altså til at have åbnet filteret helt op,
så tager den 600 millisekunder at nå ned til sustain-niveauet. Og hvad hedder det, der er sustain-niveauet lige nu, det er 0. Og så release-niveauet, det er, hvor lang tid tager det for den, når du slipper tonen. Så hvad hedder det, hvis vi prøver at lege lidt med det. Så I kan se her, det er ligesom, hvis jeg spillede. Så jeg lige prøve at slukke på den der. Hvis jeg kan gøre det manuelt. Det er, at hver gang jeg slår en tone an, så åbner den filteret helt. Så det kan vi gøre automatisk. Og på den måde kan vi styre, hvor mange overtoner, der bliver filtreret ud af lyden på et givet tidspunkt i lyden. Vi kan have. Vi kan have den her percussive. Vi kan sætte vores filterfrekvens til at være lavere, så den lukker helt, så der ikke engang er den der grundtone med. Så kan vi sætte vores attack op. Velkommen til Torben. Jeg går ud fra, det er Torben Scharling, yes. Og velkommen til den nye der. Hvis du trykker ned i venstre hjørne på chatten, så kan du give dig selv et navn. Og også meget gerne lige slukke for din mikrofon, selvom det er dejligt at høre fuglesang. Godt. Så hvad hedder det? Så vi kan altså forme vores lyd på samme måde. Med en kombination af vores amplitude envelope og vores filter envelope. Så vi kan lave sådan nogle wop-lyde, vi kan lave sådan nogle percussive. Man kan bruge det til at give bare en lille bitte smule. Så vi kan sige, hvis vi sætter den her til 1000, og sådan der. Der er der stadig nogle frekvenser, der når igennem, efter at filteret er lukket, fordi at sustain-niveauet er 1000 Hz. Men I kan høre, at den er skarpere i starten, end den er, når vi holder den nede. Godt. Og det er ligesom de sådan grundlæggende parametre, som jeg tænker, vi skal prøve at bruge til at identificere nogle af de her lyde, som vi hører i kraftværksnummer. Så jeg håber, alle har fundet papir og blyant frem. Til dem, der lige er joinet, så skal vi til at lytte nogle synthesizer af, så vi har lige givet et hurtigt crash course i, sådan, hvordan gør man det. Sidste ting, jeg lige vil sætte på, det er det her med noise. Og det er, at hvis jeg nu tænder en ekstra oscillator i den her send, hvis jeg synes, at den lyder simpelthen bare for rent, eller jeg vil gerne have, den lyder lidt tykkere, men den skal ikke lyde sådan skarpere, så kan man bruge noise til ligesom at tilføje bare en lille smule støj og fylde. Så hvis jeg prøver at skrue op her, det er selvfølgelig alt for meget. Men hvis vi nu prøver at sætte vores filter envelope lidt ned, og så prøver vi også at sætte attacken op, sådan så at der ikke er skruet op for vores støj i starten der, hvor filteret er åbent. Så skruer vi lige lidt ned igen. Okay, helt sikkert. Bertram siger, at det er bass-synthen, og så den lille synth, der på en måde svarer vokalen. Er det i omkvædet, eller i verset, eller hvornår i videoen er det? For at opsummere. Først, hvilken type bølge er det? Og er det måske en blanding af dem? Er det en blanding af square og noise, eller sine og square? Det næste trin, det er, hvordan er lyden, altså sådan lydstyrken, formet, hvor kraftig er lyden, hver gang der bliver spillet noget.
er der lang release, er der lang, lang attack. Og så det næste, det er, er der et filter på, og hvordan bevæger det filter sig, hvis det bevæger sig. Hvad hedder det? Og så, vi kan også kigge på, på LFO, men jeg ved ikke, om der er en LFO med i det her. Men, hvad hedder det? LFO'en, den svinger egentlig bare frem og tilbage, så den skruer op og ned og op og ned med et konstant interval. Så hvad hedder det? Så lige nu så skruer den op og ned for ja, op og ned for pitchen på vores signal. Der er en sidste envelope, man måske også kan have med, men, og det er pitch enveloppen. Det er ligesom, hvor højt, altså er det den samme tone hele vejen igennem, eller glider den ligesom op til tonen? Så hvad hedder det, lige nu så er den på 100%, og der har vi igen, som vi kender det fra før, en ADSR envelope. Og det som den gør, det er, at den starter, starter 12 toner over, over den tone vi spiller. Så hvis jeg spiller et C, så hvad hedder det, så vil den faktisk starte på C'et en oktav over. Og så tager det den decay-tiden, altså 600 millisekunder, og når ned til den tone vi rent faktisk spiller. Og hvad hedder det, det kan vi igen lege med på samme. Det er ligesom også et vigtigt parameter i forhold til at forme lyden. Så hvad hedder det? Prøv at lytte til det, om der er noget pitch envelope i de her lyde. Godt, jamen skal vi ikke smide den over til Rasmus, og så finder I, hvad hedder det, I finder jeres pen og papir frem, og så laver vi en lyttesession på det her kraftværknummer. Yes, man. Lad os prøve. Og vi kan ikke, så længe videoen kører, så vidt jeg ved, så kan vi ikke snakke sammen. Så lad os prøve det. Yes, det er så fint. Ah, okay, lige et øjeblik. Det var det forkerte link. Undskyld mig. Ah, det er lidt. Spændingen stiger. Oh,
Sådan. Fedt. Så er der kraftværk. Godt. Jamen, hvad hedder det? Skal vi... har I lyst til at... Hvis der er nogen, der har lyst til at dele, sådan, hvad, de har, hvad de har skrevet ned? For eksempel i forhold til... Hvis vi starter med bassen. Hvad er det for en, hvad er det for en waveform? Hvad er vi ude i der? Og der er bare fyr den af i chatten. Der bliver sagt sår. Sår, yes. Ja. Hvad hedder det? Hvis vi bare starter med sådan selve oscillatoren, altså hvilken sådan waveform vi arbejder med, og så eller square, ja, så det vi i hvert fald kan være enige om, det er, at det er ikke en sign, fordi der er nogle overtoner i den, altså den er skarp, den her lyd. Så har vi, hvad hedder det, den næste del, sådan, hvordan er dynamikken i den her lyd? Altså er det, er bassen sådan en pad-agtig, er det sådan en helt flydende tone, eller hvad hedder det, har vi en kort attack, eller en lang attack? Det er måske et bedre spørgsmål. Der bliver sagt kort. Ja. Nogen, der tænker, det er en lang attack? Godt. Hvad med decay eller release? De to kan godt hænge lidt sammen. Hvad hedder det? Ja, tonerne bliver lagt sammen eller bundet sammen. Det er rigtigt nok. Men jeg tror stadig, der er, altså der er tale om en meget kort attack, fordi at der er et sådan rimelig tydeligt klik, når hvad hedder det, når de bliver slået an. I forhold til decayet der, hvordan lyder det så, når tonerne bliver sluppet? Er det som om de bare er lige, hvad hedder det, lige lange hele vejen igennem, eller lige kraftige hele vejen igennem? Eller hvordan, hvad hedder det, er det en, eller lad os, det er spørgsmålet om sustain her. Er det 0% eller 100% sustain, altså så når den når op til attack level, bliver den så deroppe hele vejen igennem, eller falder lydstyrken over tid? Hvad ser I derude? Og ja, jeg er lige præcis, Torben, det er svært at, man skal holde tungen lige i munden her. Det, som jeg har skrevet i hvert fald, det er, at vi har en sådan moderat lang, sådan, hvad hedder det, eller vi har en rimelig lav sustain-værdi, fordi at der bliver ligesom, tonen bliver slået an, og så begynder den ligesom at dø ud. Så er der det her spørgsmål om decay og release, altså hvor lang tid tager det for den at dø ud? Er det sådan en ren pling, eller tager den lidt længere tid? Hvad har I skrevet? Jeg har skrevet sådan moderat til, altså middellang decay og release. Så hvis jeg lige prøver at sætte en skærmdeling i gang her, så lad os prøve at se på, hvis vi nu prøver at få programmeret de her sådan der, så skulle I gerne kunne se min Ableton igen, og jeg vil prøve lige at skrive de ting ind i en operator patch, som vi ligesom er nået frem til. Så hvad hedder det? Så vi starter i hvert fald med, at det er en saw wave. Det var vi var enige om, at det var i hvert fald en eller anden waveform med mange overtoner. Så
Så var vi også rimelig enige om, det var en kort attack. Og så var vi også enige om, eller jeg var i hvert fald enige om, det er en rimelig lav sustain. Hvad hedder det? Og lad os lige åbne filteret helt. Sådan der, sådan der. Og der kunne jeg godt, jeg vil gerne sætte min decay lidt ned, og så min release lidt op, sådan så at jeg kan, så jeg ikke behøver at holde tonen nede lige så længe. Så nu spiller jeg en meget kort tone. Og hvad hedder det? Og velkommen til jer, der er, jer, der er nye. Rasmus kan måske lige give jer en hurtig, eller hvis I gå ned i chatvinduet og skriver jeres navn, så kan vi se, hvem I er. Og så hvis I scroller helt op i toppen af chatten og trykker på det der Listen to the Audio Movers link, så kan I høre det, der kommer ud af min door. Sådan der. Yes, Rasmus har også lige delt det igen i chatten. Så nu er vi i hvert fald på vej. Vi er i gang med at finde ud af sådan, den... Ligesom, vi er tættere på, end da vi startede. Så er der noget filter i det her. Hvad hedder det? I den her lyd. Og er der nogen, der har skrevet noget ned om filteret? Og i så fald, hvad har I skrevet om det? Hvilken slags filter er det? Er det et low-pass filter, eller er det et high-pass filter, eller... Det. Jeg kan lige spille en bid af den, så vi kan høre det. Jo, lige præcis. Der bliver både sagt high pass og low pass, så nu skal alle have deres sådan kritiske lytteører på. Lave noget aktiv lytning. Det er bassen, vi snakker om. Lad os se på det. Rasmus, har du linket klar? Til videoen? Ja, kunne I høre det før? Ja. Okay. Altså. Nu prøver vi lige at høre en gang til, og så alle er med. Vi lytter lige til basen og prøver at høre, er det et low-pass-filter eller et high-pass-filter. Når vi så sikrer på det, eller når vi har et svar på det, så kan vi snakke om, hvilken afhører. Velkommen til. Vi skal lige slukke af dit kamera. Og nede i midten der, så kunne gerne være sådan en start-stop-kamera og en start-stop-mikrofon. Med linket? Jamen, jeg ved ikke, hvad du mener. Jeg har lige spillet den. Ja, nå, det hørte jeg ikke. Det er fordi, det er måske... den har kørt på, på det der Listen to. Ah, okay, på den måde. Har andre hørt det? Jeg har... Okay, helt sikkert. Hvad hedder det... Okay, så for at kunne høre lyden, når I er med inde på, ikke via Facebook, så skal I gå ind på det der link, og så sige start listening. Så kan I høre det. Jeg har lige min slukket nemlig, så jeg ikke hører dobbelt.
Ja, kan vi lige bare få bare 20 sekunder? Det kan du tro. Kan vi få lov at høre det fra starten? Yes. Der kunne vi nemlig høre bassen. Sådan der. Perfekt. Godt. I kan stadig se min skærm her. Og hvad hedder det? Er der nogen, der har ændret mening om, hvilken type filter er det, der taler om? Er det et high pass, eller er det et low pass? Før vi måske beslutter os for det, så kan vi i hvert fald snakke om sådan... Altså, jeg tror personligt, det er et... Jeg tror, det er et low-pass-filter, fordi at vi i starten af lyden har nogle høje frekvenser i den, altså vi har nogle sådan meget gennemskærende frekvenser, og så efterhånden, som lyden skrider fremad, så bliver der ligesom lukket for det her filter. Jeg tror, at der er et... Jeg skal lige have slukket for den der. Yes. Så jeg prøver lige at sætte den til at være et low pass filter. Nu har vi kun de helt dybe frekvenser med. Og så sætter jeg filterenveloppen i gang og sætter den helt op til 100%. Så bliver der lukket helt op på filteret, og så bliver der i løbet af 631 millisekunder bliver der skruet ned fra helt åbent, altså 18.500 til 223 Hz. Det måske bliver lidt for skarpt, så der kan vi sætte filter envelope procenten lidt ned. Så går den ikke hele vejen op til 18.500, men kun 88% af vejen derop. Det er i hvert fald, lad os sige, okay, jeg ved ikke, er der andre, der har de problemer? Det kan sagtens være. Sådan der. Okay. Helt sikkert. Jamen så må det være noget hos dig, Anders, desværre. Hvad hedder det? Vi kan prøve at høre, hvordan et high pass vil... Vi kan høre, at når vi har et high pass og modulerer den her filterfrekvens, så vil den altid lade alle de frekvenser, der er over vores filterfrekvens, komme igennem. Så, så der vil vi altid have de lyse frekvenser med, hvor vi med et low pass altid vil have de mørke frekvenser med. Eller alle de frekvenser, der er under det her, den her værdi. Og det er i hvert fald sådan, jeg tolker vores bas i introen, at vi har en eller anden type wave, der har en masse overtoner. Vi kan prøve at høre, hvordan det lyder med en square. Der kan man virkelig høre, at den lyder en del som hulere end vores saw wave. Og det er helt klart, at saw wave, det er der i hvert fald er tættest på, hvis vi bare bruger de her standardformer, altså sine, saw og square. Så er der et tidspunkt i, så er der en anden synthesizer bass, der lyder faktisk ret meget ligesom den her,
Og det er ikke dem der, vi skal have fat i. Som lyder som om, det er egentlig det er mere eller mindre den samme patch, men den åbner ikke filteret lige så meget. Og så har den en højere sustain-værdi. Sådan så at hvis vi laver en kopi af den her, så vi siger, at det her det er den perkative bas, så kan vi kalde den her for sustain bas. Der kan vi skrue vores amplitude envelope sustain op, så vi kan spille nogle lidt længere toner. Prøv at slette autofilteret, Gudjon, så kan vi se, hvordan spektrummet ser ud på EQ'en. Sådan idé. Der, helt sikkert. God idé. Så hvis vi lige prøver, og det er den første, vi lavede. Jeg kan se, at der er en masse overtoner med i starten. Altså de toner, der er med i længst tid, det er de dybe frekvenser. Og det er simpelthen fordi, at den her filter envelope, den åbner for filteret, og så lukker det. Så har vi her den nye. Der kan I se, når jeg holder tonen nede, så dør den ikke ud. Den er ikke lige så kraftig, som den er i anslaget. Så den falder alligevel let, men ikke helt lige så meget. Og så det jeg også hører, det er, at der er lidt, hvad skal man sige, det er som om, det filter ikke åbner lige så meget, så den er ikke lige så skarp i starten. Den har, så vi prøver lige at skrue lidt ned på envelope her. Og så tror jeg også, der er noget filter sustain, sådan så den ikke lukker helt for alle overtonerne. Så jeg prøvede at skrue lidt på sustain-værdien her, og så prøver jeg også at skrue lidt på filterfrekvensen. Ja, lige præcis. At, hvad hedder det, som vi har snakket om, så er Operator, den er en ekstrem kraftig synth, og kan rigtig, rigtig mange ting, men den kan også være lidt svær at gå i gang med. Men bare lige for et overblik skyld, så det der sker inde i midten her, det er sådan et vindue, der viser, det er sådan under kølerhjelmen på den tab, man har valgt. Og der er 8 tabs herude i siderne. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og I kan se, at hver gang jeg trykker på en af de her tabs, så bliver alt det der i midten, det bliver skiftet ud. Så der er 4 oscillatorer, og de har hver deres ADSR envelope. De kan have hver deres waveform, og de kan ligesom, de kan operere hver for sig, og dem kan man også tune i forhold til hinanden. Så er der en LFO-sektion, så er der en filtersektion, som vi har arbejdet med, så er der en pitch-sektion, og så er der en global sektion. Så når vi arbejder med en enkelt oscillator, som vi gør her, så skal vi altså trykke på den her oscillator for at få adgang til dens ADSR envelope. Jeg vil sige nu igen, jeg kan ikke huske præcis, men altså nu er vi, jeg vil sige, at vi er i hvert fald tættere på, at vi startede. Vi har vores helt perkussive intro, og så har vi en med lidt længere sustain, både på vores amplitude envelope og på vores filter envelope. Godt. Så tænker jeg, at vi lad os lige kigge på den der synth line, der kører. Og hvad hedder det? Og hvis der er nogen, der har skrevet nogle noter, hvad hedder det? Hvor skal vi starte henne? Hvad er det for en waveform, vi skal have fat i? Hvad lyder det mest som? Jeg spiller lige et snippet igen. Ja. Computer.
Så hvad hedder det? Hvad er vi ude i der? Der bliver sagt sign. Der bliver sagt sign, men reduceret. Er der nogen andre bud? En blanding af sign og sore. Ja, helt klart. Så altså, der er den her, den er blødere end den her basslyd. Altså, det er helt klart, der er ikke lige så mange overtoner, men hvad hedder det, der er flere overtoner, end der er på en ren sine wave. Så hvad hedder det, jeg tror helt klart, vi skal kigge på noget blanding. Godt. Hvad med vores ADSR envelope? Hvis vi bare går hurtigt igennem den. Er det kort eller langt attack? Er det en høj eller lav release? Og er det en kort eller lang? Nej, undskyld. Er det en kort lang attack? Er det høj eller lav sustain? Og hvad hedder det? Er det en kort eller lang decay or release? Jeg prøver lige at lytte igen. Og det er lige den her, du mener ikke, Gudjon? Præcis. Ja. Det kan også hjælpe. Jeg plejer faktisk at prøve at synge eller nynne det for mig selv, fordi så får man det igennem munden, om lyden den kommer sådan hårdt ind eller blødt ind, om hvor længe den bliver hængende, om den forsvinder langsomt, eller om den forsvinder hurtigt. Det er et rigtig, rigtig godt tip, altså få kroppen med, ja. og mærke, hvad det er, altså. Fordi altså, vi kan komme langt med at tænke os om, men rigtig meget af musikoplevelsen og skabelsesprocessen skal på et eller andet tidspunkt tilbage i kroppen. Der bliver sagt, Eva siger, ret kort attack, mellem decay, lav sustain og lang release. Det synes jeg, det lyder som et rigtig fornuftigt bud. Altså vi har sådan et kort attack, altså sådan går hurtigt i gang, så der er ligesom sådan et anslag. Hvis vi skulle tænke på, hvilket instrument det lyder mest som, så tænker jeg, at vi er ude i sådan en klokkespil, altså de der, eller sådan en, hvad det hedder, sådan en vibrafon, altså ligesom en xylofon, bare med metalplader. Så der er ligesom som om, der er et anslag, når man slår på pladen, og så vibrerer den indtil, at den ikke vibrerer længere. Hvad hedder det? Så kort attack, den er jeg med på. Mellem decay, så hvad hedder det, så der, det tager lidt tid for den at nå fra toppunktet ned til sustain levelet. Og det er et lavt sustain level. Det synes jeg også er fornuftigt. Og så der er en lang release. Helt sikkert. Jamen, lad os prøve at plotte de ting ind. Så vi siger en kort attack. Lige prøver at bare spille de her toner. Sådan der, og så er det vist en to-takters loop eller sådan noget. Og her igen, det vigtigste er måske ikke at ramme tonerne 100% i første omgang, men bare få sådan en idé om, hvilken kontur det er. Og konturen betyder, går tonerne opad eller nedad, eller forbliver de det samme? Og hvor langt er springet imellem tonerne? Ja. Så kan vi altid rette til efterfølgende. Du skulle ret godt på vej, Gudjon. Sådan der, og sådan.
tror, det er sådan noget her. Eller det er i hvert fald en start. Ja, det er din version. Og hvis vi nu prøver at sætte de her værdier ind, som Ena skriver med en kort attack, det har vi, 0 sekunder, det er rimelig kort. Så har vi en mellem decay, altså ja, lad os bare holde den på 600, så har vi en lav sustain, så lad os bare starte med at vælge det laveste, vi kan. Og så en lang release. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder. Det synes jeg, det er der hen af. Så skal man ligesom, det som jeg gør nu, grunden til at jeg, eller hvad skal man sige det, grunden til, eller en af fordelene ved ligesom at have tegnet lidt af rytmen og lidt af kulturen ind, det er ligesom at se, hvor lange er tonerne, hvor langt er der mellem dem. Så hvis vi prøver at give den en rigtig, rigtig lang release, så er det lidt ligesom at holde sustain-pedalen nede på sit klaver. Ligesom Bertram sagde tidligere, altså så flyder de alle sammen, og så kan vi ikke rigtig høre sådan selve konturen af melodien. Så hvis vi kan bruge det her klip og rytmen og det, der bliver spillet, til ligesom at, til at vælge, hvad skal man sige, eller til at finjustere vores decay og release-indstillinger. Jeg synes, det begynder at være derhenad. Så bliver der snakket om, at i forhold til hvilken waveform det er, så er det, der bliver sagt sine, men reduceret, sine måske, der bliver sagt en blanding af sine og saw, ret kort attack, mellem decay, lav sustain og lang release. Og hvad hedder det? Det er, jeg tror, ud af de muligheder, som jeg har givet jer i dag, altså at vi har kun arbejdet med sine, square, saw og noise, så tror jeg helt klart, at I er inden for det, i den rigtige boldgade. Det jeg tror, det er, det lyder som mig, det er det, der hedder FM-syntese. Og helt grundlæggende, hvis vi ved, hvad en LFO er, det er den, der er herovre. Det står for Low Frequency Oscillator. Og det er ligesom den oscillator, der er herovre. Bortset fra, at den her oscillator, den kører med en lav frekvens. Så den kører med en så lav frekvens, at vi ikke kan høre den. Og derudover så er den her oscillator, den er ikke connected til vores forstærker. Så det er ikke den her oscillator, den får ikke vores... den får ikke vores højtaler til at vibrere. Og selvom vi satte den til at få vores højtaler til at vibrere, så ville den få den til at vibrere så langsomt, at vi ikke ville kunne høre det. Men man kan stadig bruge de her signaler til, i stedet for at den styrer vores højtaler, så kan vi få den til at styre noget andet, som for eksempel tonehøjden på en tone. Så hvad hedder det? Hvis jeg nu prøver at skrue den her ned til 0%, og jeg laver lige en kopi her, sådan så at vi altid kan gå tilbage, hvis jeg får ødelagt lyden. Og her på kopien skruer jeg lige op på sustain. Hvis jeg nu skruer op på den her, så kan I høre, at den begynder at blive sådan sirene-agtig. Altså det er ikke en stabil tone, der bliver spillet. Den går bare op og ned og op og ned. Hvis vi bærer den om at spille det her, så har vi rimelig svært ved at høre sådan pitch-konturen. Men hvad hedder det? Der er noget, vi kan styre her, hvor hurtigt den svinger op og ned. Og hvis vi skruer langt nok op, hvis I kigger hernede, hvis vi skruer langt nok op, så prøv at høre, hvad der sker, når vi når op på et, altså op på en sådan, op på et tal, hvor at vi rent faktisk, altså hvis vi siger, at de frekvenser, vi kan høre, de starter ved 20 Hz. Så prøv at lægge mærke til, hvad der sker, når det her tal, det kommer op omkring 20.
om en ligesom en ny, det var en stabil tone. Hvis vi skruer endnu højere op her, så hvad hedder det, der er der omkring 30. Prøv at tænd visualizeren på din EQ8. Ah ja, god idé. Så hvis vi lige skruer ned for raten her. Det er jo svært at følge med, men altså, der bliver skruet op og ned, frem og tilbage her. Eller sådan op og ned for pitchen. Og hvis vi skruer op for den igen, der begynder det at få nogle virkelig, virkelig spacey lyde ved at modulere frekvensen på vores oscillator med en anden oscillator. Og det er det, der hedder frekvensmodulation, sjovt nok. Og det er et rigtig, rigtig fedt lyddesigns værktøj, som jeg tror er noget, vi skal have fat i, hvis vi skal ramme den her lyd. En lyd, der ikke er ren sine, eller ren square, eller ren saw. Og der er operator så smart bygget, hvis vi lige sletter den der, og går tilbage til vores backup ting her, hvor vi ligesom havde vores dejlige ADSR envelope på amplituden. Så er operator så smart bygget, at at lige her, den måde den er sat op på nu, så den boks der ovenover, den er ikke connected til højtaleren. Altså det er kun den nederste af de her firkanter i de her figurer, der er connected til højtaleren. Så hvis vi trykker på den her, så er det kun den gule, altså vores A-oscillator, der er connected til højtaleren. Hvis vi så skruer op for B, så vil den, det vil svare til at skrue op for amount på en LFO. Og den frekvens, som den her ligesom oscillator har, det er den samme frekvens, som jeg spiller. Så lad os prøve at høre, hvad der sker, når det i stedet for bare at være en eller anden, et eller andet random tal, der aldrig ændrer sig, så er det samme tal, der modulerer pitchen. Der er i hvert fald en anden måde at lave at skabe overtoner på, og jeg tror vi skal kigge i retningen af FM-syntese for at ramme den der klang. Vi kan også give den her anden oscillator en ADSR-envelope, så hvis vi prøver at give den lidt eller den samme som den første, så kan vi skrue ned for sustain, kort attack, og så give den en endnu kortere kortere release og decay end den første. Sådan så, at der kun bliver skruet op for den lige i starten. Prøv at blive lidt længere. Vi prøver at høre, hvordan det. Så level på denne her, det betyder simpelthen det samme som en mount på LFO'en, hvis den står og styrer pitchen på en oscillator. Og jeg tror faktisk, hvis vi prøver at høre det lige en gang til. Hvad siger du, Rasmus? Rasmus? Jeg kan ikke lige høre dig, Rasmus. Kan chatten høre mig? Har jeg bare siddet og snakket med mig selv? Jeg kan i hvert fald ikke se noget siden. Okay, godt nok. Fedt. Jamen, det er dejligt at høre. Det er altid en super sjov. Den helt anden dynamik
og undervise her, når jeg ikke kan se øjnene på dem jeg snakker med. Så det er dejligt at høre, at I stadig er i live. Og okay, det er bare Rasmus, der er crashet. Det kan jo ske. Men skift din audio movers output til rumkraft host. Yes. Sådan der. Sådan her. Jeg stopper lige transmission her, og så ser jeg rumkraft. Rumkraft host. Der. Sådan der. Kan I høre det her? Skulle I gerne. Er der lyd igennem? Perfekt. Ej, det virker så godt, det her system. Jeg kan også prøve at deep-tune den her, så den ikke er helt præcis samme frekvens, så vi modulerer med en lidt skæv frekvens. Har du muted din listen to web client? Velkommen til Signe, fedt du er med. Hvis du scroller helt op i toppen og trykker på det link, der hedder listen2.audiomovers, og trykker på det link, så skulle du gerne kunne høre det, der kommer ud af min. Og jeg lige tjekke her. Hvad med sådan her? Prøv at trykke på det her link. Så skulle I gerne kunne høre det der igennem. Vi må lige sige til. Er der? Yes, okay, perfekt. Så alle lige trykker på det der link, jeg lige har postet med listen2.audiomovers, så skulle I gerne kunne høre det igen. Godt. Så vi kan altså bruge, det der ligesom er vigtigt her, det er, at vi kan, som I kan se her, det er stadig bare, det er sine waves, men nu er det en sine wave, der modulerer en anden sine wave. Og selvom vi ligesom vidste, at sine waves ikke rigtig har nogen overtoner i sig selv, så når vi begynder at modulere frekvensen på en sine wave med en anden bølge, så kan vi begynde at skabe overtoner, hvis modulationen er hurtig nok. Så der kan vi ligesom komme ud over de her fire forskellige former. Og man kan gøre det mere eller mindre komplekst ved at have. Vi kunne også have en, det er ligesom om vi havde en tredje LFO, der styrede, eller en anden LFO, der styrede den første LFO, som styrer den oscillator, vi kan høre. Og FM-syntese er virkelig dejligt. Man kan få rigtig mange super, super fede lyde ud af det. Så tjek, prøv at tjekke det ud. Leg med operator i sådan en FM konfiguration, altså den her, hvor at den orange styrer den lyseblå, som styrer den grønne, som styrer den gule. Så der kan man få nogle egentlig sådan crazy. Egentlig crazy toner, fordi det her, det lyder hverken som en square, en sign, eller noise, eller eller en saw. Lad os lige. Den sidste ting, jeg hørte på den her, lad os lige sige til, når Rasmus er tilbage, fordi jeg ved ikke lige, hvordan jeg lige streamer fra YouTube ind i Audio Movers, det har jeg ikke lige kigget på. Den sidste ting, jeg lige lagde mærke til i forhold til den her, så vi prøver at.
I kan se mine noter her. Ah, okay, nederst til højre, del YouTube-video. Sådan der. Sådan der, det var sgu da nemt. Hov. Det var måske ikke så nemt alligevel. Den giver mig en eller anden fejlkode her, og den er meget langsom. Sådan der, sådan der. Og der. Okay. Så lige prøver at sammenligne det. Så den er blødere end det der. Så vi kan måske prøve at bruge filteret til at... er det Rasmus, der er tilbage? Det lyder lidt sådan. Vi kan prøve at bruge filteret til at fjerne nogle af de overtoner, vi ikke vil have. Så jeg tænder lige her, så vi kan se, hvad der sker. Og sådan der. Velkommen tilbage, Rasmus. Stop the YouTube video. Sådan der. Yes. Og der vil jeg sige, det er måske ikke helt 100%, men det er tæt nok på, eller det er i hvert fald, hvad skal man sige, ligesom jeg snakkede om sidst med James Blake, at vi behøver ikke at scrolle igennem 10.000 forskellige store trommer, indtil vi finder den helt perfekte, der lyder præcis som den kick, der er i det nummer, vi gerne vil lave. Så vil vi bare gerne prøve at ramme noget, der er tæt nok på, til at vi kan komme videre. Så selvom det ikke er 100% den samme lyd, så tror jeg stadig, at den her lyd kan fuldføre samme funktion i nummeret. Altså den kan stadig spille samme rolle som synthen i kraftværknummeret. En sidste ting, jeg hører i det her nummer, og der vil jeg lige prøve at dele det igen, det er, prøv at lægge mærke til, hvad der sker med halen af den her synthesizer. Prøv at høre, om den ligesom dør helt stabilt, eller om der sker noget andet med den. Så jeg prøver lige at dele YouTube-linket her, og så skulle I gerne kunne høre sådan der. Og nogen, der lagde mærke til, hvad der skete med halen af den her synthesizer. Jeg prøver lige at... Det jeg ligesom kan høre her, det er, at det er ligesom om, den blafrer, den her hale. At den dør ikke bare sådan langsomt ud, det er som om, den kører sådan op og ned, mens den dør ud. Der er i hvert fald et eller andet, der bliver ændret sådan hurtigt. Så hvad hedder det? Må jeg lige se, hvordan jeg får lov at spille den igen. Fordi der er en smiley hen over knappen, så jeg ikke kan trykke play. Det er ikke helt så hensigtsmæssigt, men der. Yes, Radovan siger, at der er en smule wobble. Og prøver at sætte i gang her.
Og det er helt rigtigt, der er en smule wobble på den her lyd. Og det tror jeg gerne, vi vil prøve at styre med en LFO, fordi det er en konstant sådan hastighed, som den ligesom vibrerer med. Men hvad tror I, den her LFO, den styrer? Er det pitchen, den scorer op og ned for? Eller er det filterfrekvensen? Fyrer den af med bud? Der er et bud med filteret. Yes, lad os prøve den. Er der andre bud? Der er ikke andre bud indtil videre, så hvad hedder det? Lad os gå med den her med, at vi prøver at modulere vores filtre med en LFO. Så nu slukker jeg for A. Altså så lige nu, så selvom den er på 0%, hvis jeg skruer op nu, så kan man tænde og slukke for, om LFO'en modulerer frekvensen på bestemte oscillatorer. Og så er der den her FIL-fil. Det står for filter, og så kan vi sætte filterfrekvensen her, og jeg tror, det er en ret hurtig, måske en... Det må jeg undskylde. Godt, du fangede den, Radovan. Godt, så lige det, jeg har gjort her, det er, at hvis jeg trykker på filteret her, så får jeg alle mine filterindstillinger her inde i midten af operator-vinduet. Og der har jeg så, der kan man tænde og slukke den her række for, hvad skal filteret modulere. Så selvom vi skruer den op til 100% lige nu, så sker der ikke noget, fordi den modulerer ikke frekvensen på oscillator A eller B eller C eller D eller filteret. Så vi kan tænde på filteret, og så kan vi prøve at finde en LFO rate eller en LFO frequency, der passer. Og der igen, hvis vi vil have værdien i hertz, altså antal svingninger per sekund, så kan vi kigge hernede. Jeg tror, at det er måske rimelig som jeg siger, fornuftig fart. Jeg hører, det er tæt på at være en 16. del. Nu er den alt for radikal, men vi kan i hvert fald høre, hvad LFO'en laver. Så hvis vi prøver at skrue lidt ned for amount. Ja, det er ganske fornuftigt udgangspunkt. Ligesom høre, at der sker noget, at det er som om, nu er der sådan en lille wobble på lyden, når den dør ud. Der er et andet parameter, som jeg tror, vi lige kan prøve, i stedet for filteret, så i stedet for, at den skruer op og ned for filteret her, og hvad hedder det, og en vigtig pointe her, det er, at filterenveloppen, den kører jo stadig, så den åbner i starten af hver tone, og så lukker den hurtigt. Jeg tænker på den anden. Der er ikke nogen filterenvelope i gang, men der kunne godt være en filterenvelope i gang. For ligesom at give endnu flere høje frekvenser i anslaget af lyden. Men jeg tror, vi kan prøve noget andet end filteret, og det er simpelthen bare volumen. Altså der er en knap, der ligesom står og skruer op og ned for vores volumen. Så hvad hedder det? Der kan vi vælge hernede igen i LFO'en. Hvis vi trykker på Destination B, så kan vi vælge alle mulige ting. Og for eksempel kan vi vælge volumen. Og det er altså den her volumenknap, som nu har vi bare en hjælper, der står. Og det eneste job, den her hjælper har, det er at stå og skrue op og ned for den her
den her knap. Og hvad hedder det? Og så har vi i hvert fald noget, der er godt derhen af, tror jeg. Det lyder også som om, der er noget delay og noget rumklang på, og så er det selvfølgelig mixet, så det passer sammen. Men hvad hedder det? Men i løbet af, ja, nu har jeg godt nok snakket i lang tid, men hvad hedder det? Det har i hvert fald været sådan, som jeg har lært at prøve at efterligne nogle af de lyde, som jeg hører rundt omkring. Simpelthen ved at dele det op i, sådan, altså lav ligesom en liste over ting, som I skal lytte efter. I skal lytte efter waveformen, I skal lytte efter sådan der. Radovan spørger, er der en forskel ved at bruge LFO'en i instrumentet frem for effekter som autopan eller autofilter? Rigtig, rigtig godt spørgsmål det der. Og der er nogle forskelle. Hvad hedder det? Hvis vi kigger på den her, så bare for at alle er med, hvis vi nu sætter en autopan her efter, så, hvad hedder det, og vi slukker for den her LFO. Så hvis vi skruer 100% op, så skruer den op og ned, altså op for venstre kanal, mens den skruer ned for højre kanal, og vice versa. Men vi kan også sætte den til at være 100% i fase, så vi sætter den ned til 0 grader. Og så kan I se, så er det bare en, så bliver der skruet op for højre og venstre kanal samtidig. Og det er egentlig det samme som at have en LFO, der står og styrer volumen. Så hvad hedder det, hvis vi sætter den til cirka samme frekvens, som vi havde før, det var 8,58. Så 8,58. Det er rimelig meget det samme som det her, men alligevel ikke helt, fordi at I kan se her, der er et lille symbol, hvor der står R, og det står for retrigger, og det, hvad hedder det, når den er tændt, så vil den starte forfra i waveformen, hver gang du slår en ny tone an, så hvad hedder det, hvis jeg lige laver en hurtig ny lyd for at demonstrere det. Det vil bare være en saw wave her. Hvad hedder det? Nej, lad os lave en square den her gang. Og så laver vi et skruer vi ned for filteret, som er et low pass filter. Og så bruger vi den interne LFO. Og sætter den til sync. Og sætter den til at styre filterfrekvensen. Og det skal den styre ret meget. Så har vi noget, der lyder sådan her. Og hvis vi nu tegner et par toner ind, så hvad hedder det? Sådan der. Og så kører vi den lige et par oktaver ned. Hvis vi sætter den her lige tilbage til low her, og så finder I noget. Det der sker nu, det er, at når vi har V-trigger på, så vil den starte det samme sted, altså den vil starte forfra i LFO'en, hver gang du slår en ny tone an. Og hvis vi slukker for den, så vil den ikke starte forfra hver gang. Så den forskel, vi lytter efter her, det er, at lige nu, så er det en helt stabil sinustone, eller sinuskurve, der kører filteret op og ned. Yeah.
Og hvis vi tænder for retrigger, så prøv at lægge mærke til, hvad der sker, hver gang den skifter tone. Og det, der sker der, det er, at vi får den samme bevægelse i starten af hver tone. Altså sådan en ura, ura, i starten af hver. Hvor at, når vi har retrigger af, så hvad hedder det, for at svare på Radovans originale spørgsmål, altså er der en forskel ved at bruge LFO'en i instrumentet frem for effekter som autopan eller autofilter? Der er den forskel, at du ikke på samme måde kan retrigger direkte til den tone, du spiller. Det er i hvert fald det er en af forskellene. Men altså, du kunne sagtens, når det er så subtil en effekt som her i den her lyd. Jeg gemmer lige den der, altså. Der er så subtil en effekt som den her. Altså, der er ikke skruet sygt meget op og ned. Og hvad hedder det, bare for at få filtervolumen, så hvad hedder det, lægger man ikke rigtig mærke til, om det er den ene eller den anden. Men det, man kan være sikker på, hvis man vælger den i, hvad hedder det, vælger den til at være retrigger, det er, at anslaget på hver tone kommer til at være det samme. Fedt. Jamen, for igen, hvad hedder det, opsummere, altså, hvad er waveformen, hvilken ting skal vi have fat i, er det en af de sådan klassiske, er det en blanding af nogle af de klassiske, eller er det noget FM-syntese, vi skal ud i? Så kommer der det her med dynamikken, altså hvor høj eller hvor kraftig er lyden hen over, hvad skal man sige, den periode, det tager at spille en tone. Så altså, er det en lang attack, lang decay, lang release, og er det en høj eller en kort sustain, eller en høj eller lav sustain værdi. Så kommer der, er der et filter på, og hvis der er et filter på, bevæger filteret sig. Er det en envelope, der styrer filteret, altså sådan, så den kun laver bevægelsen, når du spiller tonen, eller er der måske en LFO på, som laver sådan en konstant bevægelse op og ned, op og ned, op og ned. Og så, ja, til sidst, om der er nogen, ligesom noget andet modulation, altså for eksempel, er der en LFO, der styrer output-volumen, og så også effekter, altså er der reverb på den her lyd, er der distortion på, er der en phaser på, men hvad hedder det, jeg håber det har været, jeg har fået noget ud af det her, det blev lige pludselig et rimelig deep dive i sådan praktisk lyddesign og praktisk emulering af lyde, som jeg håber, I kan tage med jer og bruge til at lytte nogle lyde af, som I har optog over. Brug de her principper til at dele hvad hedder det, processen op. Og det her projekt, det lægger vi op i Rumkraft Spaceball-gruppen der, sådan så at man kan, der kan I downloade projektfilen, og hvad hedder det, ja, hvis I er Spaceball, så kan I downloade projektfilen og se ligesom indstillingerne, og gemme dem som presets, hvis I synes, det er fede lyde. Ja, jeg har lige lidt at tilføje til det. Og det er, at vi har fået lavet et Spaceball Lite medlem. Sådan der, så kan I høre mig igen. Nice. Vi har fået lavet et Spaceball Lite medlem, som indtil videre kommer til at give adgang. Vi ligger op på forumet, som også kommer til at få adgang til webinararkivet. Så hvis I har lyst til at gense de webinarer, vi har holdt indtil videre, så hvis I ikke allerede er Spaceball-medlemmer, jamen så kan I bare hoppe ind her. Det koster den nette sum af 50 kroner. Og så er I med til at støtte Rumkraft, hvilket er totalt fedt. Og I får også adgang til de her andre ting. Så det er bare optur, hvis I har lyst til det. Vi arbejder hele tiden på at
altså at gøre det bedre, gøre teknikken bedre. Nu prøvede vi noget nyt af i dag, og det er gået fedt på nogle måder. Der er også nogle ting, der lige er lidt en udfordring. Ja, og hvad hedder det? Vi kommer også til at inde på forummet, og hvis I kommer, altså det kunne være fedt, hvis vi kunne samle nogle af de her spørgsmål, der er inde, der er inde på forummet nu, mulighed for at at skrive hvad hedder det, forslag, så jeg prøver lige at dele det en gang, så I kan se det. Så hvis I går ind her, lige nu, man kan ikke se Spaceball Live-medlemskabet herinde, men det skal nok komme her ind under, under medlemskab. Så det er bare det link, jeg har delt i chatten nu. Men hvis I går herind under grupper, bum, at så har vi webinargruppen, og den er indtil videre public, hvilket vil sige, at alle kan gå derind og ønske. Og herinde, der ligger der inde under discussions, der ligger der de forskellige webinarer, så vi mangler den for i dag, og så kommer der også en op for det nye webinar. Og der kan I gå ind, hvis I får en god idé, eller kunne tænke jer at gennemgå et eller andet, så skriv det derinde, og der kommer også til at være link til de forskellige ting, som er relateret til webinaret. Og det hele er under udvikling, så vi forsøger, og vi prøver at få det hele med. Men i hvert fald, så er det bare dejligt, at I deltager. Og virkelig sejt gået i dag, Gudjon, med lige at tage hatten af for det hele. Tak. Jamen, hvad hedder det? Jeg håber, som sagt, at I får noget ud af det, og at I kommer til at bruge det her, eller at I kommer til at bruge noget af det. Og hvad hedder det? Og gerne, hvis der er et eller andet, I synes, jeg har misset, så endelig sig til, fyr den af inde på forum, og sådan, hey, den her teknik er også super fed. Hvad hedder det? Ja, del. Og ja, lav noget fed musik. Hvad hedder det? Ja, nu nåede vi ikke til. Vi har noget nyt til på onsdag. Og hvad hedder det, der kan vi måske kigge på det her med step sequenceren, hvordan man kan bygge sådan en i Ableton og kigge på follow actions. Og bum bum, hvad hedder det, ja, hvis I har andre sådan forslag, som Rasmus siger, til emner eller track deconstruction eller sådan, så hvad hedder det, sig til. Okay, helt sikkert. Fedt, Christian. Der bliver sagt, jeg tænker på to ting, som jeg godt gad høre om næste gang. Et, breaks, drops og andre dynamiske transitioner. Måske bare nogle eksempler på metoder og teknikker, I selv bruger. Okay, så det er sådan noget arrangement. Altså når man skal gå fra et drop til et breakdown, eller fra et build-up til et drop. Eller hvad hedder det? Altså hvordan man kan gå fra en form, et formstykke til et andet. Det er helt klart et super fedt emne, det der. Og så mere sådan produktionsagtigt, hvordan man får en sweet produceret lyd, sådan fremme i pappet. Jeg synes nemt, det jeg laver kommer til at lyde som inde i en papkasse. Måske et lidt stort spørgsmål, men måske også I kan sige nogle små tips. Helt sikkert. Det er også et rigtig godt spørgsmål. Hvad hedder det? Som vi snakkede om sidst, prøv det der af med at have flere forskellige rumklange, altså en kort, en mellem og en lang, og så prøv at give noget dybde til dine lyde, altså så ikke bare tænk på, om lydene er dybe eller lyse, eller om de er høje eller lave, eller om de er til højre eller venstre, men tænk på, om de er tæt på eller langt væk. Det tror jeg er en det er sådan et hurtigt tip, som er en fed udfordring for dig, Christian. Prøv at arbejde med flere forskellige rumklange og placere dine ting i et rum. Fedt. Og det kiggede vi lidt på til James Blake-tingen der, men det er også et fedt spørgsmål. Men hvad hedder det? Hvis du gider os ned inde på forummet der, bare sådan, så tingene ligger samlet, og vi ligesom kan have en liste over emner der. Mega nice, Christian. Cool, jamen jeg har ikke mere på programmet.
Det er dejligt, at I er med. Det er dejligt, at I, ja, at I tuner ind igen og igen. Og det er dejligt at se, at der også er lidt udskiftning, eller at der er lidt nye. Og også dejligt at se, at der er nogen, der kommer tilbage igen og igen og igen. Det er simpelthen så dejligt at se. Så det var... Ja, og Torben siger tak. Husk at downloade de nye gratis Ableton Packs. Ja, Ableton giver en hel masse gratis stof ud for tiden. Det kunne også være et emne. Hvis der er nogen af jer, som støder på en spændende pack derude, så kan I jo ønske, at den bliver gennemgået. Hvis det er en, som ikke er betalt, så kan alle få fat i den. Så kunne vi godt prøve at lave sådan en gennemgang og se, hvad der er fede og spændende ting i den her pack. Stray Cats Collections. Helt sikkert. Fedt, mand. Og så meget gerne smide det inde der i forumet, så vi kan se det til næste gang, fordi jeg tror, at chatten den forsvinder her, når vi lukker ned. Så den er, ja, ikke, den er ikke gemt som på Zoom. Yes. Cool. Jamen, jeg håber, I får en dejlig søndag. At I får lavet noget fed musik. At I lærer noget nyt. At I... For at udforske nogle nye lyde. Og så glæder jeg mig bare til at se jer igen. Så tusind tak for i dag. Yes, tak for i dag. Kan I have det rigtig godt derude på gensyn. Pas på hinanden, nyd solen. Og forhåbentlig så bliver der lukket mere op snart. Nu må vi se, om der har været pressemøde her, da vi startede kl. 14. Så ja, stay tuned. Vi lægger opdateringer ud på hjemmesiden, så I kan følge med der, og ellers så kan I skrive på forumet, eller sende os en mail. Ja, Martin spørger måske, hvordan ses? Det er bare ligesom til næste webinar, så følg med ind på Facebook, eller ind på forumet. Næste webinar er på onsdag, og ja, det er samme tid, onsdag 14-16. Tusind tak for i dag. Tak for i dag. Hej. Hej.